gestaltloven om lukkethed. Loven om lukkethed siger, at symboler, der står i samme ramme, opfattes som om de hører sammen. Som for eksempel her. Også selvom formene er forskellige, vil vi gruppere figurerne efter rammen. Og sådan set også selvom vi ændrer på farven, vil vi stadig opfatte, at figurerne i rammen hører sammen. Yes, og man kan forestille sig, hvis man har to forskellige emner, eller tekster, eller billeder, som ikke hører sammen, men så laver en ramme rundt om dem, så har vi et problem, fordi man skal kun have det, som hører sammen i en boks, eller inden for en ramme, fordi ellers så bliver det mixet op sammen. Ja. Yes. Og så har vi et eksempel på det. Vi har studievælgeren her, som hvis man skal finde ud af, hvilken uddannelse man skal have, så kan man vælge at bruge den. Og der er de grupperet indholdet meget fint, så hvis man for eksempel synes, medie, kommunikation og information var noget, man har interesse for, samfund, politik og økonomi, medicin, sundhed og pleje, så kan man vælge det, og man tænker, at intet af det andet, det har nogen som helst interesse for, så kan man gå videre, og så har man fået et godt overblik over, hvilke forskellige. Yes. Så man kan vælge her. Yes. Og derfra videre kan man så tage boksen, finde om medievidenskab på, den der. Den der. Og så kan man gå videre, og så kan man så se igen inde i bokse, læse mere om medievidenskab. Og det er så et eksempel på, at boksene fungerer rigtig godt til at skabe et overblik, som for eksempel mange kan være forvirret med, når det er, de skal vælge en uddannelse. Så der er den super.